Lilian kommer til The Crib her. Lad os gå på og se, det er for sindssygt. Velkommen til MTV Cribs. Og så alle mine fans, I ved godt, fuck resten af banen, det er derfor vi hedder Ali and the Barbers. Det er mig, det handler om. Sådan har det altid været, og så kommer det altid til at være. Ikke også? Ali, og så er det Barbers. Vi skal til at øve lidt nu. Tror jeg, det vi skal indspille. Ja, det er faktisk. Og så deler. Yeah, I would have a show like GoPro. I will be the host of Everyday Christmas. Give Ali your wish list. Hvad skal du lave, Sebastian? Jeg skal fyre den af. Hvad skal du lave, Bjarke? Jeg skal bare spise chips. Nej, det er Ali, han prøver at stjæle vores bil. Så siger Ali and the Barbers godnat. Godnat. Fuck, jeg røvler. Nej. Ali, han er ikke med i bandet længere. Første track! Det bliver en god dag. Men Ali, han har det godt derovre. Altså, Ali, dreng. Rapperen. Jeg er en sport. Det er også kun lige nu. Kan du fortælle os, hvad det er, vi skal nu? Lige nu der skal vi ud og handle, ikke? Vi skal købe nogle syge ting. Noget mælk til lasagne og så skal vi op og fyre den af bagefter med en masse Q-tracks. Ali. Hej mine fans. Jeg har ikke nogen, men jeg kunne godt tænke mig nogen. Hvor er I henne? Taylor Swift, mand. Så helvede. Så går han ind foran. Hvad laver du? Vil du helst have den i rød? Ja. Eller sort? Du kan bare rykke på den der. Det bedste, hvad laver vi her? Købe lidt ting til the shit, vi skal lave. Det er shit. Yeah. Vi er enige om, vi bare springer grænser over, ikke? Yeah. Kan du gøre det selv? What the fuck? Skal I tage en? Husk Carsten. This can't call it.